Lad os se igen. De der vestider. Lad os se, hvad man går på arbejde. Ja. Solid hat. Sådan, og så. Bolsjer, ja. Og ja, chokolade, ja. Så skulle vi være sådan, ja. Og så ud på den mørke vej. Ja. Den gode gamle butikke. Vil du have et bolsje? Hvor en flink mand. Ja, det vil jeg gerne. Værsgo. Takker. Tak. Godt begyndt. Nå, hvad laver du så her? Sådan en stor dejlig pige som dig. Hvad laver du en stor dejlig pige som dig herude i mørket? Ja, jeg står bare og kigger. Nå. Og hvor bor du henne? Jeg bor lige der. Nå. Det bor lige der. Er du ikke bange for at fare vild? Jo. Ja. Kom, Ja. følg dig hjem. Ja, det må du gerne. Nu skal vi lege en lille leg. Ja. Det går rundt om hjørnet her. Jeg tror, jeg var på den. Ja. Sådan der. Det gjorde jeg pludselig meget langt væk hjemmefra, og nu over. Nu er jeg helt bange. Ja, så må du hellere holde dig til mig. Ja, det gør jeg gerne. Nu skal du sige her. Jeg kan sige, den gade gør her. Jamen, sådan. Ja, så du går herind. Ja, det kan vi godt. Det kan Det kan vi godt. det. Det er mig. Nå, lille Louise, hvad er det så flot på det?